Hej så alle sammen, mit navn er Rosa, og i dag vil jeg lave en vores lejlighed-challenge sammen med min bror Rune, som I kan også finde hans YouTube-kanal ned i beskrivelsesboksen. Vi har en papir her, som vi skriver vores navn på, og så hvis ikke I kender det, så skal man skrive et spørgsmål om det, der skulle finde på at gøre et eller andet. Og så har vi skrevet enten Rune eller Rosa på, og så siger man den person. Helt firkantet. Har du lavet firkantet af? Nej, det er bare sådan helt gult. Ej, det ligner sådan en menneske med sådan en hår. Præcis sådan en menneske der. Sådan en ko eller en hest. Med hår. Okay, så vi har skrevet vores navn her, og så vil jeg bare læse spørgsmålet her. Hvem bruger flest penge på ting, som de ikke har brug for? Ja, det gør du. Bruger dem på Nerfguns alle sammen. Ikke alle sammen. Og fyrværkeri, som du skød lige op i luften. Det var den iPad, jeg kunne få. Du er mest finde på at blive arresteret. Mig? Ja. Hvorfor? Jeg vælger du. Ja, det tror jeg, vi går ret enige om. Ikke fordi du sådan er syvende i hovedet eller noget, men... Nej! Bare sådan, du kunne finde på at gøre noget virkelig dumt, og du bliver arresteret for det. Hvem kunne mest finde på at ødelægge deres mobil? Det har vi vist godt svaret på. Og har du set din mobil? Har du set? Du har ødelagt 2! Har du set din mobil bagpå? Det er ikke mig, der har gjort det. Jo. Nej. Jeg har smadret den sådan her. Det er min lillebrors skam. Og det her det er min skam. Vis den bagpå. Ja, det er jo stadig ikke mig, der har gjort det, så det tæller. Og så har hun også ødelagt en telefon. Nej, eller rettere, som hun siger, strømforsyningen. Det var strømforsyning, det der. Det var fordi den ikke gad til. Det var ikke fordi, jeg havde gjort noget, men... Hvem kan mest finde på at glemme fødselsdag? Hey, det kan man ikke. Jo, det kan man godt. Nej. Det er nok mig. Jeg glemmer altid fødselsdag, det er ikke særlig godt. Hvem er den sjoveste? Jeg er den sjoveste. Nej, mig. Indrøm. Okay, vi går bare Jeg er videre. sjov. Nå. Hvem er den bedste danser? Ingen af os. Ja, vi er begge to dårlige, men Rosa er gået til hiphop. Vi er sådan bedste klasse eller noget. I et halvt år. Jeg er den værste. Du vinder. Okay. Hvem er dårligst til at lave mad? Ja. Yeah. Da vi lavede biksemad, så brændte du det på, og panden var dårlig. Det var ikke min skyld. Det var den dårlige dag. Ja! Det var det. Hvem kan finde på at tage kontrol over en seriøs situation? Ja, det er nok meget mig. Altså, nogen skal jo gøre det. Du er mega... Ja. Nej. Hvem stiller flest dumme spørgsmål? Ja. Det er godt, du selv siger det. Og hvorfor står mit omvendt? Nej, det gør det ikke. Nej, det gør det ikke. Nej. Ja, godt. Det er bare fordi, du læser det jo spejlet. Ja, præcis. Ja. Det skal jeg lige vende mig til. Hvem er mest sådan morstingse? Nej, det er dig. Jo, det er dig. Jo, du vil altid putte mig ind og sådan... Har du set dig selv? Mor! Det er noget andet. Jeg bliver mor! Jo. Okay. Hvem er mest renlig? Nej. Har du set dit værelse? Har du set dit værelse? Ja, det er da pænere end dit. Nej. Dit ligner en tornado, altså. Hvem kan finde på at sætte toiletpapir oven på et offentligt toilet? Det gør jeg altid. Så det kunne jeg godt finde på. Vi har forskellige. Har du ikke skrevet? Ja, det gør vi begge. Bortset fra, at jeg gør noget andet. Jeg tør det af.
Med toiletpapir. Hvem har størst chance for at overleve, hvis der kommer zombier og overtog verdenen? Så må du ikke glukke mig. Ha! Du vil ikke overleve særlig længe. Du vil ikke overleve særlig længe, du vil ikke? Nej, det vil jeg ikke. Det ved jeg ikke, fordi på et tidspunkt, der var jeg låst ude på toilettet, og jeg overlevede. Wow. Nej, men sådan jeg var låst ude på toilettet, og så fandt jeg, og så havde jeg ikke min telefon med. Og så var det frosset til, og så kunne jeg så prøvede jeg på at tage varmt vand, men der var ikke noget varmt vand, fordi det koster penge. Og så det var sådan et toilet ude i en hytte sådan for sig selv. Sådan offentligt toilet. Og så prøvede jeg på at gøre det varmere. Vi behøver ikke men helt så var det ikke nogen historie. fjernbetjening. Jo, det kan vi. Og så prøvede jeg på at tage vand for at gøre det varmere, men så fik jeg bare vand i hovedet. Ja. Så ja, men jeg fik låsen op, hvilket vil sige, at jeg ville være mega god til at overleve. Det var det, jeg ville have ud af historien. Når du så Nej, det handler om at slå zombier ihjel og gemme sig. Det jeg er vil nok bare bedst. Jeg vil bare gemme mig. Jeg vil bare gemme mig, hvis jeg var derude. Jeg vil slå dem ihjel. Det vil du. Jeg vil bare gemme mig, indtil det var understået og håbe på at overleve. Du vil dø. Nej, det vil Ja, det er ligesom bare at komme ind. Hvem griner mest ved seriøse situationer? Ja, du er ikke særlig god Jeg til. griner Nogle gange, når jeg er altid. mega sur på dig, så står du bare og griner af mig. Ja, det er mega sjovt. Okay, hvem er mest drama queen? Jeg er ikke Det ved jeg ikke, det er vi begge. Jeg er king. Nej, men sådan, du ved godt, hvad drama queen Ja. Det er jo sådan, på en måde er jeg, og på en måde er du. Jo, fordi når du ikke får det med din vilje, så bliver det sådan virkelig sådan. Men altså, bitchet, der er det nok ikke mig. Du er stadig drama queen. Nej. Jo. Nej. Og Spektrum. Ja. Og det sidste spørgsmål er, hvem der synger bedst? Ikke nogen af os. Nej, men Rose, hun synger i hvert fald bedre end mig. Har vi ikke et spørgsmål mere? Nej, tror jeg. Så det var spørgsmålene, vi havde, og vi håber virkelig meget, at I kunne lide den her video, så like, hvis I godt kunne. Og husk at kommentere med, hvis I havde nogle andre spørgsmål til Krones kanal ud, som jeg skriver ned i beskrivelsesboksen. Og det var sådan set det. Hej! Nej. Er det speedbåd ikke godt tegnet? Vi slukker nu. Ja, det var så akavet skulle starte det. Jeg havde skulle tale i mine videoer. Du bliver arresteret, fordi... Du ved det godt, okay? Dit værelse er en bombe. Okay, den tager vi op igen. Gør vi det? Ja. Ja, det tror jeg altså. Det er fint. Det der kan jeg klippe ud, fordi det er nemlig mig, der skal redigere den her video.